Christian er gymnasielærer på Birkerød Gymnasium, og i dag skal han lære sine elever om et emne, de ikke har arbejdet med før. Det bliver spændende. I dag skal mine elever lære om lyd. De har ikke haft så meget om lyd endnu, så det bliver spændende at se, om de forstår det. Så begynder man at være lidt spændt. Der er altid et eller andet, før man træder ind i lokalet. Uanset hvor mange gange man har set en klasse, uanset hvor mange gange man har undervist dem, er man altid lidt nervøs, når man træder ind i en klasse. Ja. I skal rejse op. Kom med udenfor. Mine damer og herrer, hvad er en lydbølge? Maria? Det er en trykbølge. Hvordan udbreder den sig? I et medium. Jeg hedder Christian, og jeg er 22 år. I sommer blev jeg bachelor i astronomi fra Københavns Universitet, men har efter sommerferien sidste år valgt at bruge det her år på at undervise i fysik på C-niveau i gymnasiet. Og det har været en helt formidabel beslutning. Hvad var det, I som samlet flok foretog jer? En bølge gennem mennesker. Kan man sammenligne det med noget? Thomas? Med en lydbølge. Det, der tiltaler mig ved at undervise, er, at jeg kan få lov at formidle det, jeg brænder for, til nogle unge mennesker, som har lige så svært ved det, som jeg havde, da jeg gik i 1. G. Tak for i dag! Man skal prøve at undervise, fordi det er en skøn oplevelse, og man tager sindssygt meget med sig. Lad os gå med en god dag.